En gang her for et par år siden skulle vi igen lave noget med Woody fra Toy Story. Og jeg står ude ved kaffemaskinen og ved, at Preben Christensen skal komme i studiet og lægge stemmen til Woody lige om lidt. Og så får jeg at vide, at Preben er kommet. Og jeg tænker, jamen, hvorfor kommer han så ikke bare ud til mig? Og jeg får at vide, nej, han vil godt lige have, at du henter ham ude i receptionen. Og jeg tænker sådan, ja, det kan vi da godt gøre. Og jeg kommer ud, og så står Preben derude i fuldstændig Woody-kostyme. Perfekt outfit fra deres seneste show. Og det var jo selvfølgelig utrolig sjovt, at han havde taget kostyme på. Det gør vi jo normalt ikke, når vi lægger stemmen til tegnefilm. Og vi går jo så over i studiet, og vi får installeret Preben foran mikrofonen. Og så vil jeg sige, så synes jeg måske, at han trak den lige lidt langt. Han nægtede at sige noget, medmindre jeg gik ind i studiet og trak i snoren, som jo selvfølgelig helt korrekt sad i ryggen på ham. Men der var ikke noget at gøre, det måtte jeg jo så gøre, og så talte Preben, og så fik vi indspillet det, vi skulle indspille. Hvis du har lyst til at høre flere historier, ligesom den her, om livet bag mikrofonen, når man lægger stemmen til tegnefilm, så kan du købe billetter til mit foredrag her.